Hiya. Hiya. Yeah. Nice. Oh. Come here. Yeah. Oh. That's it. Yeah. Okay. So. Yeah, yeah. Manola. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Hiya. Oh. Hiya. Yeah. Thank you.
Almost got it. Yeah. I know. Oh, yeah. So. Boys. Yeah. Yeah. Yes, you do. Are you innocent? Yeah. Yeah. Ved du det, dreng? Ved du det? Sig da. Hvad så, Malone? Sæt dig. Ja, er det fordi, du driller den lidt? Hvor er det så fint? Ah, Malone, stop. Vi skal tryk på den. Vi er drenge, jeg tror, vi skal videre. Ja! Nu går der for meget fjoller i det. Nej, vi skal videre nu. Det må du gerne. Det er den. Det kommer mig af. Når I er færdig, så kan du gå til det. Og du skal ikke pille ved midten nu. Jeg skubber til dig. Så Isa. Nej, Eva, nu kan du røre ved den. Inden for maven der. Sidste gang. Det finder sig også bare meget, hva'? Hvorfor har han sådan en der? Det kan du spørge ham om. Thank you.
Yeah. Sasha. Sasha. Mia. Yeah. Sasha. Oh, yeah.